Eventyret om stalddrengen, der fik sin prinsesse. Der var engang en ung og genert ungersvend ved navn Mogens, der rejste ud i verden for at tjene til dagen og vejen. Den unge ungersvend pakkede en taske med det allermest nødvendige, sådan som matadormix og Yankeebar. Og så søgte han ud i den store verden for at finde rigdom og lykke. Langt om længe kom den unge ungersvend Mogens til torvet i den gyldne bys Skjoldløv. For enden af torvet lå det store slot Overgård med udsigt ud over hele den gyldne bys Skjoldløv. På slot Overgård tronede konge Erling og dronning Hanne. Kong Erling og dronning Hanne havde 3 arvinger. Den ihærdige prins Jakob, den underskønne ungemø prinsesse Bettina og ikke mindst den yderst yndige lille prinsesse Britta. Den underskønne ungemø prinsesse Bettina var ikke blot underskøn, men også gavmild. Lad mig blot give et eksempel. Den underskønne ungemø prinsesse Bettina havde en afhængighed i form af sort Sorbits tyggegummi, som prinsessen flittigt tyggede på hvert vågent øjeblik. Men til trods for denne afhængighed delte den underskønne ungemø prinsesse Bettina dog gerne sin sorte Sorbits tyggegummi med sin lille søster, den yderst yndige lille prinsesse Britta. Altså, det vil sige, at den yderst yndige lille prinsesse Britta var så heldig at få de tyggegummi, som prinsesse Bettina allerede havde tygget på, og havde gemt i en lille skuffe i sit kammer et par dage. Og når det så skulle være ekstra godt, kunne den yndige lille prinsesse Britta få en smule sukker på det fortykkede og lidt hårde stykke tyggegummi, inden hun fik lov til at gentygge tyggegummiet. Se, det var en gavmild prinsesse. Men tilbage til den unge ungersvend Mogens. Den unge ungersvend Mogens tog mod til sig og drog op til slottet for enden af torvet i den gyldne bys Skjoldløv, for at bede om at gøre tjeneste på slottet. Kong Erling forbarmede sig over den unge ungersvend Mogens og tilbød ham et job som stalddreng på slot Overgård. Efter lidt forhandlinger om, hvor mange matadormix og Yankeebar der indgik i lønnen, tog den unge ungersvend Mogens imod jobbet. Allerede den første dag ved kaffebordet under indtagelsen af dronning Hannes berømte hjemmebagte franskbrød med en skive ost og dertil hørende kop te, faldt den unge ungersvends blik på den underskønne ungemø prinsesse Bettina. Den unge ungersvend Mogens var solgt på stedet. Lykkeligvis for den unge ungersvend Mogens viste det sig, at hans betalelse af den underskønne ungemø prinsesse Bettina var gengældt. Den underskønne ungemø prinsesse Bettina faldt også for den unge ungersvend Mogens, særligt for hans drengede charme. Og der var amoriner i luften. Pludselig var den underskønne ungemø prinsesse Bettina meget interesseret i at komme ud i stalden og hjælpe på slot Overgård. Kærlighedsforholdet mellem den unge ungersvend Mogens og den underskønne prinsesse Bettina udviklede sig. Der var blandt andet noget med en traktortur og noget med et høloft. Men det vil vi ikke komme mere ind på her. Lad os bare sige, at forholdet udviklede sig, og til sidst måtte den unge ungersvend med bævende stemme bede om kong Erlings tilladelse til at blive trolovet med den underskønne ungemø prinsesse Bettina. Heldigvis var kong Erling og dronning Hanne så glade for den unge ungersvend, at de gav deres velsignelse til trolovelsen. Og som i et rigtigt eventyr fik stalddrengen sin prinsesse, og de endte som dronning Bettina og kong Mogens af slottet for enden af torvet i den gyldne by Skjoldløv. Sammen fik de en prins og 2 smukke prinsesser. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.
Kære Mogens og Bettina, I ønskes rigtig stort tillykke med både kobberbryllup og 40-års fødselsdag. Og vi håber, I får en rigtig god fest, selvom vi er rigtig kede af, at vi ikke kan være og fejre dagen mere. Men vi tænker tit på jer, fordi hver dag der siger Emilia et eller andet stil med, når jeg bliver lige så stor som min Amanda, så kan jeg svømme uden vinger, eller det kan være cykle uden støttehjul. Så vi snakker tit om jer. Og vi vil bare gerne lige sige rigtig stort tillykke. Ja. Tillykke. Så hvis alle i salen vil rejse sig op og råbe hurra for Mogens og Bettina. Mogens og Bettina længe leve. Hurra, hurra, hurra. Skål!